Godmorgen og velkommen til 5 AM Club. Det er i dag den 28. december, og det er dag 12 af min morgenrutine. Og i dag faldt jeg desværre i snusfælden og kom først op klokken 6. Det er jeg ret ked af, men det lå måske lidt i luften her. Det er et stykke tid siden, at jeg har optaget noget sidst, og det skyldes, at det jo har været jul. I juledagen der har vi været hjemme hos min mor i Præstø, og vi har overnattet med børnene. Og den 23. blev relativt sent. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad klokken blev, men det blev nok sådan noget 11-12 tiden, før vi kom i seng. Og så var min storebror så flink, at han gerne ville stå op med mig og ud og løbe. Og det gik fint, men jeg var der lidt i underskud og søvn der, da jeg ikke sov senere på dagen. Og så den 24. blev rigtig sent, der blev klokken 2. Og der var jeg klokken 5 også, og ude at løbe. Og hvis det er mørkt i Ringsted, så er det endnu mørkere i Præstø, kan jeg så fortælle. Der er bælragende mørkt, så jeg løb med min telefon for at lyse, for at overhovedet kunne se noget. Hvordan synes jeg sådan alt i alt det går? Jamen, jeg synes sådan set, at det går bedre og bedre med at stå op klokken 5, bortset for den her ene gang her. Vi er lige kommet hjem fra min mor i går, og jeg valgte så lige at se sådan noget rocker-dokumentar i går sammen med min kone, og det tog lidt for lang tid i forhold til så også at skulle stå tidligere. Jeg tror, klokken 12 eller sådan noget. Og på det der, min Garmin-app har jeg også kunne se, at mit hvad fanden det hedder? Mit body-ur, eller hvad det hedder, rest-ur, har været nede på sådan noget 5 eller sådan noget. Så jeg har sgu sådan lavet mit body battery, tror jeg det hedder, lavet rimelig meget op for ligesom at komme op igen. Jeg tror kun, når jeg sover, er jeg kommet op på max 50 stykker, og en af de gangene var det kun på sådan noget nogle 30, fordi jeg havde så mange opvågninger med børnene. Så jeg håber måske lidt, at jeg kan luske mig til en middagstur i dag, så der mit body battery kan blive lavet lidt mere op. Her til morgen, der skulle jeg rigtig været ude at løbe, men jeg havde ikke fået lagt løbetøj frem og alt sådan noget. Så det blev bare til noget styrketræning i stedet for, hvilket også har været fint. Og jeg tror sådan, i løbet af de sidste 12 dage, der har det været 50-50, om jeg har været ude at løbe, eller om jeg har trænet styrketrænet. Og jeg kan godt prøve at dele nogle af de træningsprogrammer, jeg ligesom har fulgt på YouTube med jer. Jeg har kun fulgt en enkelt meditation, men den kan jeg også godt lægge et link til, hvis der er nogen interesse. Men altså dag 12, og jeg er fast besluttet på at fortsætte det her. Jeg tror faktisk, at det bliver nemmere, når det er, at hverdagen rammer igen, fordi at det er sgu lidt hårdt, når det er, at børnenes sengetid bliver lidt mere flydende. Og så skulle stå op klokken 5 alligevel. Men det er jo vilkårene, som jeg er under. Det kan være, at du er under nogle lidt mere skånsomme vilkår i forhold til det. Men ja, sådan er det bare. Men jeg håber, at du fortsætter
og mod på at følge med. Som sagt er vi på dag 12, så der er et stykke vej endnu, før at vi har nået det gyldne 66 dage, hvor det helst bare skulle blive til en automatisk morgenrutine. I forhold til mine løbeture, så bliver det nemmere og nemmere, når jeg løber hurtigere og hurtigere. Min gennemsnitsfart er snart forhåbentlig nede omkring de 5 gennemsnitsfart. Så jeg kan nå at løbe de der 4 km om morgenen. Det er i hvert fald et delmål for mig at komme ned på 5. Min styrketræning, der kalder til flere og flere armbøjninger. Og jeg kan også godt mærke, og jeg bilder mig ind også se, at det begynder at ligne, at jeg faktisk skal starte op på at træne igen. Så det er rart, all in all, men hårdt for mit body battery. Jeg kunne godt bruge noget mere søvn. Og det håber jeg som sagt, at i hverdagen at det bliver nemmere at prioritere, eller for i hvert fald få noget mere sammenhængende søvn. Det tror jeg. Men vi fortsætter her ind over nytår og ind i det nye år. Så tak fordi du ser med, eller lytter med, og godmorgen.